Heaven. One heaven. She's dead under him. Dead under him. One of them is heaven. It was smoke pipe. Heaven. What? That's heaven. What? Nice, nice. You got this. Der er ingen idé, hvad der lige sker der. Er vi enige om, jeg dasher til højre, og så fløjer jeg fremad? Vest. Jeg har ingen idé. Er ingen af dem, der kan klippe til dig? Hvad fuck var det? Hvad skete der for det? Jamen, lige pludselig stod jeg bare... Er vi enige om, jeg er teleport? Du er hacker nu. Jeg ved ikke, om du så spectator.